begyndelsen af august nede på Dalum Landbrugsskole, hvor jeg fik et oplæg fra Kai og flere, at om jeg prøver at snakke lidt om den mindste enhed, man kan kalde team, det er vel dig og din makker. Det er i hvert fald det, der er mit udgangspunkt at sige. Altså, hvad har I tænkt jer med den her sæson? Hvad er jeres progression? Hvordan er I i dag, hvis man ser jer i dag? Generelt i 3-4 kampe. Hvordan vil I være om et halvt år? Hvordan vil I være om et helt år? At dig og dine makker. Er der udvikling i det? Hvordan er der noget fysisk, vi skal have styr på? Og der er det sociale, fordi vi er en del af en større sammenhæng. Og så i den her sammenhæng er der det mentale, som måske både inden for dommer og inden for alle mulige andre holdidrætter og alle mulige andre. Det er et vildt fokuseret område, men det er stadigvæk et område, som... hvordan træner man i det? Det er meget nemmere at løse sin piptest, eller sætte sig ned for sit regel og blive ved med at træne, eller og så videre, og træne noget taktisk, se nogle kampe og få at vide, hvordan ser det ud fra dommerens synspunkt. Men på det mentale område, og det er der, jeg går ind på det der med, hvor er mit ståsted og min integritet. Så I skal være frisk på her i aften, at jeg stiller jer nogle